Lad være, du skal ikke herovre. Hvad skal komme herovre? Det bliver varmt i pungen. For helvede. Ej, nu har du ikke lavet det samme igen. Jo. Hvor kommer den? Kører du nu? Nej. Med tyr? Nej. Er der nogen, der har en tyrten rulle til det her skidt? Det er min fødselsdag, det er i dag, den dag, jeg kom frem og sagde, jeg kommer langt vej fra, sig nu pænt god dag til mig. Do. Det er min fødselsdag, sådan. Så en dag som nu den i dag, den skulle man bare have mange flere af. Så den første dag, Bjarke. Du sidder bag med dig. Og dig, og dig, og dig. Hey Bjarke. Hey Bjarke. Du er en stjerne på mit dansegulv. Hey, hey Bjarke, tillykke. Tillykke med første dag, Bjarke, din gamle dreng. Hvad siger Mads? Nu ringer telefonen. Ja, hallo. Hallo. Ja. Hallo. Er det Bjarke? Nej. Nej, ikke Emma. Bjarke, vi vil bare sige tillykke med første dagen. Er der nogle friske patter på linjen? Ja, ikke min Emma. Oh, nej. Fra Holland. Ja. Hallo. Hallo. Hurli, er nu dig igen? Jeg kunne fandme fik vi der, Asha. Ej, Bjarke, helt seriøst. Tillykke med de 25. Ja, tillykke med de... Du skulle have stået lige her, ved min side. Og haft kanel drysset ned af nakken. Hvad jeg ville gøre, hvis jeg stod ved din side? Ja. Jeg tror, jeg ville hæve alle pengene fra min firmakonto. Hvis det var, at du havde én fødselsdag tilbage. Så er det nu, vi synger. Så kommer den til dig. Ein, er du klar, Bjarke? 1, 2, 3, 4. Hip, hurra, det er min fødselsdag. Det er i dag, den dag. Jeg kommer frem og sæt. Jeg kommer lang vej. Kan I rykke tænder sammen? Sig nu god dag til mig. Ryk, ryk, ryk. Hvad skal jeg gøre? Sig det sammen. Hvad skal vi rykke i? Kasper, gider du rykke tænder sammen? Bare mange flere af. Jeg stemmer for. Åh ja. Den er sikker. Hvad med dig? Og dig. Og det er din fødselsdag. Mellemspil. Nu er der mellemspil. Jakke, så er det nu, vi skal kigge, hvad I har på bukserne. Vi har da ikke noget på bukserne. Ulala! Bjarke, jeg elsker dig. Jeg elsker også dig, Bjarke. Bjarke, ikke lige på dæk. Jeg synes, du har fødselsdag, Bjarke. Det er bare det, jeg synes. Ej, nu går den med en ton op. Kom så, Bjarke. Bjarke, søg med på det, du kan. Hip, hurra, hip, hurra, det er min fødselsdag. Det er i dag, den dag. Jeg kom frem og sagde, jeg kommer lang vej fra. Sig nu pænt goddag til mig. Goddag til mig. Sådan en dag, som nu den i dag. Den skulle man bare have mange flere af. Jeg stemmer for, oh ja, den er sikker. Hvad med dig og dig og dig og dig og dig. Ui. Tillykke, Bjarke. We love you. Love you long time. In the hood.